jeg har jo egentlig altid været nysgerrig på det her med at meditere. Og jeg har også prøvet det nogle gange tidligere i mit liv, når jeg sådan har stødt på det. Men jeg har så altid stødt ind i det der, at for det første, så skal man lukke øjnene i mange former for meditation, og så går der altså 5 minutter, så siger jeg, og så og så synes jeg også, det der, jeg havde sådan en eller anden fordom, det der med, at man skal holde op med at tænke. Det er meget vigtigt at holde op med at tænke, altså det kan man jo ikke, altså det bliver jo bare ved at køre, ikke? Men så finder jeg den her form til meditation, og den er anderledes, fordi der skal man for det første åbne øjnene, og det der med, at man tæller til 10 hele tiden, fordi det er det, vi gør. Det gør, at det er sådan en sløjfe, der gør, at jeg ligesom, tankerne de kommer, men de glider ligesom forbi mig. Så jeg hægter mig ikke på dem, ligesom jeg følger ikke med dem. Og det gør, at jeg kan komme ind i den her tilstand af meditation. Det er fantastisk. Det gør mig virkelig nærværende på en dejlig måde. Og det gør mig mindre stresset, det gør mig mere glad. Det er sådan, som min søn, han siger til mig, han er 8, han siger, når jeg er lidt stresset, eller hvis jeg ikke har fået mediteret, fordi der har været for meget, eller en lille periode, så siger han, mor, du skal altså op og meditere, mor. Så må jeg jo på puden igen. Så ja, jeg synes, det er rigtig dejligt at meditere. Jamen, jeg startede på den måde, at jeg mødte Nikolaj, som jeg kender fra gamle dage, og vi har gået i parallelklasse sammen for mange år siden i folkeskolen. Og så mødtes vi igen, og så fortalte han mig, at han lavede det her, og så tænkte jeg, jeg var lidt skeptisk, ikke, som sagt. Altså, det der med meditation, det havde jeg jo prøvet, det var ikke rigtigt. Men så tænkte jeg, okay, så lad os prøve det, og så prøvede jeg det. Og så var jeg bare på. Efter de der 14 dage, hvor jeg havde prøvet 2 gange om dagen, 20 minutter, så kunne jeg godt mærke, at det her var noget, der gav noget. Og så falder det godt i tråd med de ting, jeg i øvrigt laver. Altså jeg kan bruge det i mit virke, både som skuespiller og som terapeut. Og nu er jeg blandt andet uddannet gestaltterapeut. Det falder meget godt i tråd med Zen, fordi at Pearl, som skabte gestaltterapien, var meget inspireret af Zen. Så der er mange ting, hvor jeg kan ligesom, hvor det samler sig, hvor billederne samler sig og falder i hak. Altså når jeg bruger det både i mit daglige liv og også i min praksis som terapeut, så har det meget at gøre med at kunne, eller det at drage fordel af, kan man sige, det er, at jeg kan endnu bedre, end jeg kunne før, læne mig lidt tilbage i mig selv og bare være. Altså nogle gange, så kan jeg godt have en tilbøjelighed til at ville så meget og være så dygtig, eller nu skal jeg løse det her, eller nu skal jeg ligesom. Men med den her træning, så bliver jeg bedre og bedre til sådan at kunne sidde på mine hænder og bare sige ja. Og lad det synke ind og ligesom komme igennem, sådan så jeg får hele mig med, i stedet for at det kun bliver sådan noget, og det benytter jeg mig. Det kan jeg mærke. Det kan jeg simpelthen mærke, at det giver mig en anden, et andet nærvær, en større jeg bruger mere hele mig, hvor det måske før var mere mit intellekt.